Hej, velkommen til endnu en Pokémon video, hvor jeg viser nogle kort. Og jeg har lige taget nogle figurer fra jer. Den fjerner jeg bare lige. Jeg skulle vise nogle kort. Jeg kan starte med den, der hedder Gold Potion. What a Gold Potion. Så er der også, lad mig se, Vision. Celebi. Headtran, tror jeg. Det er lige meget, hvis jeg siger det forkert. Det kan ikke sådan nogle engelsk navn. Rayquaza, ja. Groudon. Kan ikke finde ud af det der. Vision. Sequin. Og en full body. Og hvis I undrer lidt for et Mewtwo i EX, hvis jeg siger den der anden video, så har jeg byttet til, den for de her. Altså, den der. De der. Ses YouTube.